Billedet hernede i montren er malet med gouache, som er en slags vandfarveteknik, der kan give farve med en stor lyskraft. Det er malet på pergament, som er forarbejdet skind af kalve eller geder. I det her tilfælde er pergamentet ultratyndt og fint, og når man skulle have sådan en særlig fin kvalitet, så brugte man af til skind fra ufødte dyr. Oven på pergamentet har Isaac Oliver så lavet sin fortegning til motivet, det vil sige, at han har lavet nogle grundlinjer og nogle konturer, ikke nogen særlige detaljer. Så har han malet alle bundfarverne på, og oven på dem farverne til lys og skygge, og så til allersidst de meget fine detaljer rundt omkring i billedet. Gouache er en teknik, der kræver stor øvelse, og det er svært at lave rettelser. Og det vil sige, at det er ikke en metode, som giver et impulsivt udtryk. En anden skildring af mennesker i det fri er Nicolas Lancrés maleri af børn, der leger, som er malet med helt andre maleriske virkemidler.